Jeg taler i dag med Sabina Furbo, som er uddannet inden for journalistik og kultursprogmødestudier på Roskilde Universitet. Sabina har arbejdet i fagbevægelsen som journalist, projektleder, proceskonsulent og kommunikationsrådgiver igennem 15 år. Ved siden af har hun drevet sin egen selvstændige virksomhed som coach og har flere kvindecirkler, og er i dag under uddannelse hos Chai som tantrabehandler. Grunden til, at jeg har valgt at interviewe Sabina er, at Sabina har været meget aktiv i MeToo-debatten og har et stort kendskab til og forståelse for de dynamikker, som er i disse debatter. Vi kommer således til at tale ind i de udfordringer, som hele MeToo-debatten mødte på samfundsplan, og hvordan disse selv samme dynamikker er synlige i debatten om overgreb i tantramiljøet. Sabina, du har været meget aktiv i MeToo-debatten. Ja. Og det synes jeg er lidt spændende. Kan du ikke fortælle lidt om de dynamikker, der er i MeToo? Ja, altså hvis jeg ligesom må begynde med at sige min aktivitet, hvad den ligesom handler om. Jeg har som journalist inden fagbevægelsen skrevet en del omkring sexisme og haft interviews omkring overgreb inden for de brancher, jeg nu har været i. Jeg har altid interesseret mig rigtig meget for ligestillingsdebatten. Og for nogle år siden blev jeg en del af en gruppe af kvinder, vi er cirka 2.000 kvinder, som på baggrund af en, der hedder Birgitte Bådegaard, som har skrevet en bog, der hedder Manifest for Kvinder, som handler om at finde kvindernes sådan autentiske stemme frem. Så alt, hvad der ligesom handler om kvinder og piger, har interesseret mig altid. Så det er ikke kun MeToo eller overgreb som sådan, men hvad skal man sige, alle sådan kvindesags ting har altid interesseret mig rigtig meget. Fordi jeg tror på, at det er den eneste måde, vi får en balanceret verden på, det er, hvis vi er flere stemmer, der bliver hørt. Så min interesse i MeToo-aktiviteten har egentlig handlet mest om at gå ind i debatterne på sociale medier. Og der gjorde vi simpelthen det i gruppen, og det skete sådan helt autonomt, at da MeToo var på sit højeste, og der var rigtig mange debatter, især på Facebook, så var der en for eksempel, der havde set et eller andet, nu siger ham her sådan her, eller dengang alt det der med at stå forude, eller sådan et eller andet, ikke? Nu skal vi lige ind og forsvare hende her, eller... Og så kom vi på banen. Sådan her kvinder, som prøvede at vende kommunikationen. Ja. Fordi det som skete med MeToo, og som generelt er det, der sker, når det er, vi taler om de her svære ting og kvinder, det er, at der bliver lukket ned. Lukket ned for debatten. Der bliver lukket ned for debatten, og går den her sådan, kamp i gang omkring, hvem har ret. Og så skal man... Og så går der også sådan en kamp i gang omkring at tale nedladende og nedsættende omkring de kvinder, som stiller sig frem og op. Og det er jo ikke kun fra mænd, der kommer også fra kvinder. Især 60+ kvinder. Og det er noget, som vi har snakket rigtig meget om. Hvad var det, der skete? Altså, hvad er det for noget? Hvad er det for nogle dynamikker, der er på spil, når det er... Vi lever jo i en tid, hvor man kan sige, unge kvinder, vores generation og yngre, har haft mange flere muligheder, end vores mødre havde. Og de er jo ligesom kommet ud på et tidspunkt, hvor de skulle bare lære at leve med det. Altså, og deres mødre har jo i den grad bare levet med det. Men der har ligesom været en sådan form for kamp, som Rødstrømbevægelsen har sat i gang, og som har været super nødvendigt. Men det nye, der ligesom sker, de kvinder, der stiller sig op, for eksempel Sofie Linde, der hun stiller sig op, kommer jo med en helt anden energi, men taler ind i til et publikum, som stadigvæk opfatter tingene som en kamp. Ja. Så man kan sige, når Sofie Linde, hun fortæller om det her, så siger hun jo hele tiden, jamen, jeg vil ikke nævne navn, fordi det handler ikke om det handler om det kulturelt, og det er et strukturelt problem. Problemet er, at der er mange, der ikke forstår, hvad det vil sige, at noget er et kulturelt og strukturelt problem. Det er også et akademiseret ord. Ja. Så det ved man, hvis man har gået på universitetet i hvert fald. Men det handler jo om, at der er nogle mekanismer, og der er nogle dynamikker, som blandt andet det her med,
den her sådan kamp-ting, vi går i, når det er. Og som handler om, eller som kan handle om rigtig mange ting, men som vi jo også kender det fra parforhold, dynamikker, der går galt, altså magtforhold, magtkampe, ikke? Og det afspejlede kommunikationen jo også. Ikke? Så man kan sige, at det er den måde, som jeg ligesom har ser min rolle som kvinde og mor og datter, jamen det er jo at deltage i debatterne og støtte op omkring, når det er der nogle unge kvinder, der tør at stille sig frem. Og selvfølgelig også så vidt som muligt prøve at komme med mit besøg på det. Ja. Og så har jeg jo også selv, jeg er selv kvinde. Jeg har selv været udsat for, jeg har både været udsat for overgreb, og jeg har også været udsat for noget overgreb, som ikke var seksuelt. Men jeg har været udsat for, at mine grænser er blevet overskredet. Og jeg er først i den her alder, jeg har nu, står meget mere bedre i mig selv. Ikke? Og har 2 piger på 14, som jeg gerne vil have endnu tidligere, når de bliver 40, kan stå stærkere i dem selv. Så det bruger også rigtig meget energi. Ja. Vil du ikke fortælle lidt om, hvad det var under MeToo, og de her kvinder, som stillede sig frem? Hvad var det, de oplevede fra det publikum, fra samfundet? Jamen, de oplevede jo, man kan jo sige, at MeToo kom jo af 2 bølger. Så da MeToo kom første gang, det var før Sofie Linde, der blev der bare lukket ned. I Sverige kørte debatten jo. Det gjorde den ikke, fik ikke lov til i Danmark, så den blev helt lukket ned. Så der, man kan sige... Hvordan lukket ned? Jamen, det blev bare... Det kom bare aldrig videre. Tide ihjel, og journalisterne tog det ikke op, synes ikke, det var vigtigt. Det var mange år siden, hvorfor kommer man frem nu, når det er, og så videre, ikke, alle de her. Det fik den ikke lov til den her gang, og det tror jeg handler om, at Sofie Linde, som jo er inden for tv og branchen, jamen så er det jo i journalisternes egen andedam. Selvom det er tv, så er det ligesom samme plamage af medier. Så det kunne ikke ties ihjel. Nej. Men jeg har været med til at skrive artikler for 16 år siden omkring overgreb på landbrugsskoler, eller hos landmænd, hvor det havde lever og sådan nogle ting, ikke? Bankverden også har der også. Det sker jo alle steder. Det sker alle steder, så det er jo ikke nyt. Nej, men det er som om, det tager nogle bølger. Man kan sige, MeToo var ligesom den her overordnede bølge af, okay, der er faktisk et problem her. Og det er jo der, man starter. Man starter med at erkende, at vi har en udfordring. Ja. Og nu kigger vi på det, ikke? Jo. Og efterfølgende, så virker det som om, at det giver sådan nogle efterbølger ind i de små subkulturer. Ja. Og det er jo lidt også det samme, vi ser i tantramiljøet lige nu. Ja. Men prøv at fortælle lidt om, hvad i anden bølge, hvad oplevede de her kvinder, der stillede sig frem? Man kan sige, at det, der var anderledes end første gang, det var jo, at de blev lyttet til mere, end de gjorde første gang. De brugte også nogle andre våben, kan man sige, som handler om flertallets magt. De begyndte jo at samle sig efter. Fordi Sofie Linde stod jo egentlig ene kvinde i rigtig lang tid. Ja. Og så begyndte de jo at samle sig. De samlede jo 700 underskrifter inden for medieverdenen omkring overgreb. Ja. Så man kunne ligesom ikke tie det ihjel mere. Og det kan man jo godt forstå, fordi hvis man sidder som overgrebet kvinde, og der er en, der stiller sig frem, og man førhen har oplevet, at min historie bliver ikke taget alvorligt, jeg bliver ikke taget alvorligt, det jeg oplevede, det bliver ikke taget seriøst. Ja. Så går der lang tid, før man ser, om den kvinde, hun bliver faktisk stående, hun er der i dag, og hun er der i morgen, og hun er der også om nogle uger, nogle måneder osv., så vil der komme mere og mere opbakning hertil, fordi at de næste, der ligesom kommer, sådan er det med en bevægelse, de næste, der kommer, de skal ligesom se, om det er safe ground. Ja, det er det. Og det tror jeg, det var det, der skete ved, at Sofie Linde blev ved. Og hun jo selvfølgelig også havde de sociale medier til at få den opbakning, som hun havde brug for. Ikke? Men jeg tror ikke, hun var... Altså det er i hvert fald, hvad jeg sådan... Det som jeg har set, at hun var blevet ved, hvis det var. De ikke var kommet med anden gang. Men det, som jeg synes var interessant, det er jo, at man taler ikke om ting, man taler ikke om... Altså nu, hvis du spørger til,
hvad var det, de oplevede. Så det er jo svært for mig at sige, hvad de oplevede. Men det jo mere, hvad fik de ligesom af feedback? Altså, de stiller sig frem med deres historie. Hvordan blev det forsøgt lukket ned? Ja, eller? men det er jo det der med, at man... Altså, fordi i virkeligheden, så har man jo bare brug for, når man har en historie om noget alvorligt, der er sket. Det eneste, man har brug for, det er, jeg hører dig, jeg ser dig, jeg lytter til dig. Ja. Altså, det er det eneste, og man behøver ikke at sige mere. Og så kunne den jo på en eller anden måde være forsvundet. Fordi bare det, at tingene er blevet italesat, det skaber nogle eftervirkninger, som også skaber noget klarhed, og som gør, at vi ikke kommer til at se så mange overgreb fremadrettet, fordi det er blevet italesat. Ja. Men så taler man jo ind i den måde, vi er vant til i det vestlige samfund især, og det her sådan, hvad skal man sige, magtfordelingssystem med, der er et offer, og der er nogen, der er skyldige, og jeg skal forsvare mig, og jeg angriber, og, og så bliver det den, der er sådan frem og tilbage. Ikke? Så, jamen, altså, Sofie Linde oplevede jo for eksempel, at hun sagde, at hun ikke ville sige, hvem det var, fordi det var et strukturelt problem, det handlede ikke om en personangreb. Så fik hun at vide, altså, du skal jo ikke bare sige sådan noget uden at vide, fordi det ved man jo. På et eller andet tidspunkt, så finder man ud af, hvem det er. Det er jo stakkels ham og alt muligt andet. Du er nødt til at sige, hvis du ikke kan sige, hvem det er, så er det ikke sket. Altså hvis man sådan kigger sådan overordnet på det. Da de så resten, de der 700 kvinder, de kom, så vendte debatten, og så handlede det om, at hun skulle lade være med at sige, hvem det var. Ikke? Ja. Altså, og det var sådan ligesom om, på en eller anden måde, så kunne man aldrig rigtig vinde. Hun kunne aldrig vinde. Lige meget hvad hun gjorde og sagde, så var det forkert. Der var altid et eller andet at kritisere, kan man sige. Der er altid et eller andet at kritisere. Og man kan jo sige, at en kritik er jo en forsvarsmekanisme. Og det er jo svære ting, det er svære issues. Og der kan være mange årsager til, at mennesker ikke vil gå ind i det. Dels egen skam omkring, har jeg nu gjort et eller andet, som kunne misforstås, ikke? Fordi jo også meget snakken handler om, at jeg lige lagt en hånd på dig, eller et eller andet. Ikke? Noget andet er, har man selv været udsat for overgreb. Ikke? Så der er jo mange, hvad skal man sige, psykologiske baggrunde for, hvorfor vi kommunikerer, som vi kommunikerer. Og for at man ligesom skal få en mere sådan bevidst samtale om de her ting, så er man jo også nødt til at kommunikere med ligesind. Så kom der hele Jesdorf-sagen, hvor det så var journalisten, som var en kvinde, der blev angrebet. Og det var også synd for Jesdorf. Men det er meget typisk den måde, som kvinder sådan agerer på, når det handler om mænd. Altså, vi skal sådan passe lidt på dem. Og hvor jeg har sådan, altså det er voksne mænd. Ja. Vi behøves ikke, altså nu sådan taler om de kvinder, der ligesom forsvarede. Ja. Vi behøves ikke at gå ind og forsvare manden. Altså det er ikke vores opgave. Mænd må lære at forsvare sig selv. Vi må også begynde at have større forventninger til, at de kan forsvare sig selv. Altså det jeg jo har oplevet som en udfordring i tantramiljøet med den debat, vi lige nu har omkring overgreb, det er, at de historier, der har været, som jeg har delt, som har været beretninger, der er leveret mundtligt til mig fra kvinder, som har oplevet overgreb, jamen det er en negligering af problemet. Der er blevet meget kritik af formen, det vil sige, at debatten har ikke så meget handlet om emnet. Hvad gør vi med den situation, vi står i, hvor der er overgreb og voldtægter begået og behandler? Hvad kan vi gøre som miljø? Så har det meget handlet om formen, det er leveret på. Det har meget handlet om, jamen er det her gamle historier? Hvor meget sker der egentlig? Altså en meget sådan en mistænksom tilgang til emnet. I stedet for at sige, jamen okay, der er i hvert fald nogle kvinder her, der har delt deres historie. Lad os kigge på dem. Lad os tage dem seriøst. Lad os se, er der en udfordring, et problem. Så har mange kommentarer handlet om noget, som har været med noget helt andet at gøre. Og det er jo nøjagtigt det samme, der skete under MeToo. Altså negligering, og er det ikke gamle historier, og er det ikke det ligegyldige? Ja. Kan du tale lidt om det her før og det efter MeToo? Altså, hvordan var det før i forhold til sådan et emne som overgreb, og hvordan er det så i dag? Der var jo ikke særlig meget ude omkring det. Altså,
Det var vel ikke noget, som vi som samfund på den måde beskæftigede os særlig meget med, andet end man beskæftigede sig med det i organisationsregi. Og der har jo siddet nogle mennesker, som har beskæftiget sig med det her emne i mange år. Og man kan sige, været noget tabu omkring det, og tyser, det tager vi ikke i. Nej, og det tager vi ikke i store plenum på den måde, men så har vi taget det ud for nogle cases, ikke? Altså, som overgreb er jo mange ting, det er jo kun seksuelt. Men jeg synes efterfølgende, altså det jeg i hvert fald både fornemmer og ser, er jo, at kvinder ligesom tør stå mere frem. Og at der er også kommet en anden åbenhed. Altså, og nogle andre snakke, også i forhold til, altså nu har jeg 2 børn i skole og sådan nogle ting, ikke? Fordi de mekanismer, altså, kører også i skoleregi. Men jeg tror ikke, vi har set den fulde skala, og jeg tror ikke, at vi kan stoppe med at snakke om det. For de kan også ret hurtigt bare dukke sig ned om sig selv igen. Nu kan man sige, at det, som der er sket i de der forskellige debatter i tantra-grupperne, jamen, det er sådan lige sådan en mini-version af, hvad der skete i det overordnede samfund. Den måde, man kommunikerede på, den måde, man forsvarede sig på, alt det her. Efterfølgende, så blev det interessant, jamen, altså, hvad er det for en, hvordan skal vi kommunikere omkring det her? Altså, og bare det, at vi kan have samtalen, bare det, vi sidder her og snakker, og vi viser det til nogen og alt muligt andet, jamen det er jo med til at ligesom at øge en eller anden form for bevidsthed og sætte nogle tanker i gang og nogle refleksioner. Og i virkeligheden er det jo lige så meget det arbejde, som MeToo var, fordi jeg synes, så kan der være et retssystem, der skal finde ud af, hvordan det fungerer, og der skal alt muligt andet, men hvis man sådan kigger på et kollektivt niveau, jamen så er MeToo ekstremt vigtigt for at få renset ud. Det er ekstremt vigtigt, det der sker i tantragrupperne, for at få renset ud. Og efterfølgende, jamen så, og det var derfor, jeg reagerede jo i forhold til, at I blev udelukket, blandt andet. Fordi, hvorfor udelukke? Altså, lad os nu bare have samtalen, ikke? Men vi er jo slet ikke nået til tantramiljøet egentlig at have samtalen. Nej, det er det, der er foregået alt det andet med en eller anden form for negligering. Vi har jo ikke noget problem, det er gamle historier. Hvad er der egentlig, når historierne kommer op, så bliver de ligesom også forsøgt lukket. Så vi er ikke nået til egentlig at have samtalen. Nej, det er jo det. Men det er jo der, hvor jeg ser, det har man i hvert fald i MeToo. Det andet, jeg kan ikke sige, og jeg vil ikke gå ind og sætte analyser på, hvorfor det ikke er sådan i tantra. Jeg kan bare sige, det er det samme. Hvem er det, der ligesom aldersmæssigt, hvem er det så, der ligesom bestemmer? Hvem er det, der sætter tonen? Det er jo også nogle af de samme mennesker, der prøver at lukke dem ned på samfundsplan. Og det er jo også, så er det igen, så kommer de med en anden generation, en anden måde, vi fejrer tingene ind under gulvtæppet, og så findes det ikke. Vi kan altid, altså, så er der også en stor autoritetstro. Vi siger det jo bare til politiet, så bliver alting ordnet. Det ved vi godt, det gør det ikke. Altså, det skulle lige meget om det er tantrabehandleren, det andet, altså, der er så mange voldtægter, som ikke bliver behandlet af politiet. Så det jo, og går du ind som nøgen, altså går ind og smider tøjet til en tantrabehandling, jamen så stopper det jo næsten der, fordi hvad skal politiet gøre? Hvordan kan du bevise, at du var imod eller du oplevede, at der er sket en voldtægt der, ikke? Jo, det er jo det. Altså, det er jo, man kan sige, samtykkeloven dækker jo ikke ind under der. Altså, fordi samtykkeloven, som jo i princippet bare var i min optik god, fordi fordi man kan jo sige, sådan rent praktisk, fysisk er den jo vanskelig, og så give hinanden selv på, at der er sket, og så giver man det til politiet. Men det, der er interessant, det er de samtaler, som der kommer i retssystemet. Det er de samtaler, der kommer i samfundet. Når det er, vi begynder at tale til dem, hvorfor er det, at en kvinde, når hun bliver voldtaget, så skal hun sidde og svare på spørgsmål omkring, hvorfor hun lider det på. Ikke? Altså, og det er jo det, der bliver vanskeligt i tantramiljøet. Det er også det, der er vanskeligt hos prostituerede. Kan prostituerede blive voldtaget? Kan en kone blive voldtaget af sin mand? Altså, det er jo de her tilfælde, hvor man ligesom... og det kan man, fordi der er ingen, der ejer en. Så hvordan kan man sikre sig en sund debat, hvor vi ligesom kan få snakket de her ting igennem, inde i for eksempel tantragrupperne? Ja. Jeg er så bare ikke så sikker på, at det er en samtale, der er særlig god online. Nej. Altså jeg tror, hvis og det er der også mange, der har sagt. Altså, det er jo kritikken af formen. Ja.
Men det er med alt det i mente, at det er svært, ikke? Altså det er svært stof, og det sætter mange ting i gang, og det sætter mange dynamikker i gang. Men man kan jo altid som afsender af ting, skal man altid tænke hjemme på, hvis man gerne vil åbne, hvor har jeg min skyggeside, ikke? Altså hvor er det, jeg går ind og dømmer med mine ord, noget som måske ikke, altså så jo mere åben du er i din kommunikation, jo mere åben vil du også blive mødt. Ja. Ikke? Så det er jo, altså, det er jo sådan en ting, hvor man kan sige, at man har altid selv et ansvar også, ikke? Men i det hele taget er det jo en overordnet set, er MeToo, overgreb, alting handler om magt. Ja. Altså, så det er jo altid, som når det er minoriteter, så er det altid sværere at rejse en stemme. Så jo mere, altså jo flere, der bakker op, når det er, der er nogen, der er ude og sige noget, jo bedre. Mange tak for en god og lærerig samtale, Sabina. Jeg ved, at du har meget mere på hjertet end det, hvilket vi håber at høre mere om i fremtidige interviews. Ønsker du at læse mere om Sabina Furboes virke, så kan du besøge hendes hjemmeside, som jeg har indsat i teksten nedenfor. Og så kan du se meget mere til mig og min mand Johans på vores hjemmeside desundparforhold.dk, hvor vi taler om alt inden for parforholdets rammer, har parterapi, transformation og traumeforløb samt online forløb.